Vi siger velkommen til Gulvmonopolet. Vi starter op igen efter 3 år. Ja. Nu har der været forspørgsel, om vi ikke vil hoppe på igen. Og jeg leder nærmest selvfølgelig for at lave en meget flot ny kop, som altid er eftertragtet i vores branche. Okay. Jo, så, og vi har heldigvis fået nogle gode spørgsmål, så håber jeg da i hvert fald. Vi prøver at svare på det. Så lad os da prøve at give gas og se, om vi kan. Skal jeg tage først? Ja, synes jeg. Det er for Rune Guldmann. Fedt. Hvad er olieudvalgets arbejdsopgaver? Ja. Her i Skandinavia har vi en forfærdelig masse udvalg. Og det gør vi for, at vi jo kan sikre og levere en god kvalitet til vores kunder. Så vores udvalg sidder en gang imellem og diskuterer, hvad der er nyt, hvad vi skal beholde, hvad vi skal udgå i vores udvalg. Og olieudvalget gør jo så også det, at de jo snakker om nye olier, gamle olier, er der noget af det, der er nyt på markedet, vi skal ind. Prøver ind. Vi skal prøver ind, så vi får testet tingene, og så vi er sikre på, at det vi leverer til vores kunder er den bedste kvalitet, vi overhovedet kan. Ja. Det er blevet. Det de burde gøre i hvert fald. Ja. Om de så bare sidder og drikker kaffe, det ved vi ikke. Nej, det er vi sgu ikke sikre på. Vi ved ikke helt, hvad der foregår i de der lukkede møder. Markedet må ikke være en del af det. Så. Men det er hvad vores olieudvalg det laver. Ja, så skal det. Det er ligesom der skal starte her. Ja, det ved jeg godt. Det er også derfor, jeg lige tabte det, ikke? Nå, Kim, skal vi ikke tage et spørgsmål her? Lad os tage den med. Jeg dykker ned i bussen her. Ja, det er Preben fra Prebens Gulvservice, der rigtig gerne vil vide, hvordan man får et så lækkert hår som os. Ja, det kræver jo arbejde, ikke? Det kræver noget jo. Nu er Mark jo så heldig, at vi jo ikke er tynde på toppen, ikke? Så vi har jo stadig vores flotte ungdomshår. For og heller ikke så mange andre steder. Nej, det er Men vi har jo stadig vores hår fra dengang, vi var 15-16 år. Lige præcis. Så en god ting er jo selvfølgelig at bruge en olie i håret, så det altid står og skinner, ikke? Det er jo mest Kim, kan du se, det er mig, fordi jeg har for kort til det. Du har det så længere nede på. Ja, der skal også olie og skægge, for det står på. Så til frisøren hver 14. dag og bruge en god olie. Ja, lige præcis. Jamen det må jo være dagens spørgsmål. Jeg skal lige huske, at Rune jo selvfølgelig har vundet. Så et fint kop, fordi vi trækker hans spørgsmål i dag. Hvis der er andre, der har lyst til at vinde den her utrolig smukke Kim og Mark og meget, meget, meget eftertragtet kop, så står der en kasse i butikken, hvor I kan finde et godt spørgsmål. Eller hernede under på filmen, så sæt et spørgsmål til os. Så smider vi til næste gang. Hvis du er heldig, vi trækker dit, så vinder du sådan en.